IKEA blev grundlagt i 1943 af den 17-årige svensker Ingvar Kamprad. Der findes 303 IKEA-varehuse på verdensplan, og der går 565 millioner mennesker igennem en IKEA hvert år. Hvilket svarer til, at ca. 1,5 millioner mennesker går gennem IKEA på en dag. Men hvad betyder IKEA? Det er noget svensk. Det er måske en form for forkortelse et eller andet. Det mener det er noget med ham, der har grundlagt det i tidernes morgen. Nej, det aner jeg godt nok ikke. Jeg er bare for at købe møbler. Så. Jeg har læst om det engang. Nu skal jeg bare lige komme i tanke om det. Noget på svensk? Ja, det er et godt bud. Jeg tror faktisk, var det ikke noget med et eller andet efternavn, eller hvad det var? Det står for ingen kommunikation eller andet. Nej, det står selvfølgelig for Ingvar Kamprad Entut af Nygaard. IKEA sælger hvert år 3,2 millioner kødboller i Danmark. Det svarer til, at hver indbygger i Danmark får lidt over en halv kødbolle hver. IKEA sælger 1,2 millioner hotdogs om året i Danmark. Det svarer til, at hver københavner får en hotdog hver. For 30 år siden kom den første billigreol til verden. I dag er kvinder næsten 30 år, når de føder deres første barn. Der produceres en ny billigreol hvert 6. sekund døgnet rundt. Og der fødes et barn et eller andet sted på jorden hvert 5. sekund døgnet rundt. Når jeg går på arbejde og er her hele dagen, og jeg ser de tusindvis af mennesker, som kommer her og køber de produkter, som vi har, så undrer mig også over, hvad er det, der sker i deres liv faktisk? At de igen har behov af en ny lampe eller en ny kasse, at de kommer og køber tonsvis med plastikkasser. Så hvad bruger de det der til? Hvad er det i deres liv, som styrer, at de har det behov lige nu? Ja, vi blev mormor og morfar. Der skete nogle store forandringer, når man fik en lille, men... Vi vil gerne op i noget lidt større. Vi skulle have barn, så... Vi har fået en lille, så der er 10 måneder nu, ja. Vi venter jo barn nummer 2, det er jo selvfølgelig en stor forandring. Jeg håber ikke, at det kommer til at betyde det store, udover at vi bare bliver et familiemedlem større, og det bliver dejligt. Nu skal det er jo vores første barn, ikke? Og altså, vi ved jo ikke rigtig helt endnu, hvordan det kommer til at påvirke os. Vi hører bare en masse historier fra venner og veninder, som har fået, ikke? Spontanitet og alt sådan noget, det er jo ikke... Der er ikke så meget af det mere. Det skal jo planlægges, og man kommer ikke selv i første række mere. Det gør en søn. Altså, man får et nyt liv, ikke? Der er et lille nyt menneske, man skal sørge for og passe på og forkæle, købe ting til og være sammen med. Vi satsar meget på glädje i ögonblicket. Vi vill gärna att folk tänker igenom hvorfor de er her. Vi har et meget stort gammelt hus, og på anden salen af huset har der været en stor vinkelstue. Og den vinkelstue, der har vi sat nogle skabe op, og så har børnene boet på hver sin side af de her skabe. Og den lille der, han er så 11, og den store, han bliver 15, og de er ikke helt tilfredse med bare at bo bag ved nogle skabe nu. Vi skal købe møbler til Rasmus. Han skal have møbler til sit værelse. Jamen, det er fordi den lille, hun er startet på SFO og har fået et lidt sådan mere pigeværelse i stedet for sådan et lille pigeværelse, kan man sige. Så. Jamen, jeg er ude at købe seng. Jeg kan lade min værelse om. Så kan jeg købe en dobbeltseng og en god madras. Vi er
begge to lige flyttet hjemmefra, så det betyder, det er noget helt nyt. Så det skal man lige vende sig til. Og når man så samtidig starter et nyt job, så det hele er sådan helt nyt. Man skal til at stå på egne ben. Jeg skal ud og købe en masse møbler, for jeg har lige fået en lejlighed. Og jeg har intet, stort set. Så jeg har så måttet bo hos mine forældre i 7 måneder, fordi jeg ikke har haft noget sted at bo. Og det er jo sådan en ret stor forandring. Det bliver meget rart at komme væk igen, ikke? Jeg synes, jeg er lidt for gammel til at bo hjemme hos de gamle. Altså, jeg flytter hjemmefra, så det kommer også til at betyde, at jeg selv skal have styr på min økonomi. Og jamen, det er jo alt. Jeg skal købe alt, for jeg har jo ikke noget. Så. Hvis jeg har et barn, der er ved at skal flytte hjemmefra, så skal vi jo også en tur i IKEA. Lejlighed sammen på Amager. Vi er faktisk ved at købe ting til vores nye lejlighed. Vi er lige flyttet, vi lige får købt en ny lejlighed. Så vi har brug for en masse inspiration. Det er selvfølgelig rart at have en at dele, altså et eller andet med. Et eller andet omfang sin hverdag med at bare hygge og lave mad sammen med at stå for udgifter og sådan noget. En masse FIFA-aftener med PlayStation og pizza. Der er sket en meget stor forandring i mit liv inden for de sidste halve år, i og med at jeg er blevet skilt og er alene med en barn på 2,5. Jeg skulle ind og kigge på noget emhætte og noget seng, fordi at vi skal flytte. Jamen, jeg skal til at lave min stue om, så det går jeg meget rundt og tænker over, hvordan det skal gøres, og snakker meget om det. Det er Lotte og jeg, vi skal flytte sammen. Og det er blandt andet, at meget af det er jo så hjem til vores hjem. Ikke? Vi skal have vores fælles hjem, ikke? Så vi skal finde ud af, hvad vi skal have. Ja. På hverdagen så har jeg utrolig stor kundekontakt. Jeg er hele tiden inde i afdelingen og går der som et lysturen der, og alle ser mig og spørger om ting. Altid. Nogle gange fortæller det altså hele historien, hvad den her reol, og hvornår de flyttede ind i huset, og hvor gamle deres børn er. Jeg tror, der gik en 5-10 minutter, hvor vi stod og snakkede om julepynt. Og han kom aldrig frem til bare at skulle egentlig bruge mig til noget. Og til sidst sagde han også sådan lidt, nå, men du har vel også travlt, så nu må jeg hellere lade være med at stå og snakke så meget. Nyd livet. Lev det i nuet. Der sker jo de ting, der sker i livet, og det må man jo bare tage, som det kommer. Det er en udvikling, som vi alle sammen gennemgår, skal man sgu være bange for. Du må måske være bange for at prøve noget nyt. Glem aldrig jeres jyske rødder. Vær åben over for forandringer. Sæt pris på hver dag, du har. Det er utrolig vigtigt, at man har tillid til sig selv. Det er ikke særlig vis. Man skal ikke være bange for at tage chancer og gå efter det, man gerne vil. Jeg har ikke det lød godt, hva'?